Jeg kommer ikke til at sige særlig meget. Hej. Hej. Vi har lige været inde på Hans og Spise. Ja. Som er madklubbens nye restaurant. Jeg ved næsten, hvad man sagde Halmtorv. Halmtorv, det kan være ikke, at jeg sagde Hanso. Hanso. Det er sæt ind igen. Det er, jeg tror selv, de kalder det for en asiatisk gastrobastard. Asiatisk sådan fusionsmad, kan vi vel egentlig godt kalde det for. Men der er sådan en rigtig social mad egentlig. Altså, det er sådan, at man sådan får en masse små retter og sidder og deler og hygger sig. Og får nogle lækre drinks og god vin og lækker mad og sådan noget. Det er ikke det, der hedder The Hanso Experience. Og det er meget anbefalesværdigt. Ja. Det er rigtig godt. Det er jo det, som man kender fra, fra madklubbens andre restauranter. Man kan jo selvfølgelig vælge deres menu, som altid består af forret, hovedret, dessert. Og så med de der dejlige tilvalg og lækre vine og drinks og alt det gode. Så kan man også altid vælge, sådan, som vi gjorde, en sådan lidt sharing-ting, hvor det bliver sådan lidt hyggeligt, hvor man får lidt af det hele faktisk. Så vi 395 kroner per person for rigtig mange lækre retter. Både en god pris. Ja. Også godt, fordi det kommer sådan i tre heats. Altså det kommer forretter, hvor der kommer en masse forskellige, du kan sidde og dele. Og hvor der er noget frisk tun, som er rigtig, rigtig godt. Jeg har allerede forbi til hovedretten. Der var en ribeye, som bare var så lækker. Ja, ribeye. Ja, den var god. Fantastisk ribeye. Og, ikke, og det er jo ikke sådan en stor bøf, man får, ligesom hvis man går på masse. Det er på Asian style. Altså det er sådan en fint skåret ud med en masse sådan... med svampe. Sojasauce, så skal vi prøve nogle krydderier og sådan noget. Lækker, saftigt, lækker skiver, noget lækker torsk. Jeg er egentlig ikke normalt til torsk, men den her den var faktisk rigtig god. Torsk kan godt være lidt kedelig, men det her det var en karrysauce, som gjorde den lidt spicy og sådan lidt lækkert. Ja. Fantastisk god salat, også en rigtig god salat til. Og desserten. Alt med tang er godt. Desserten. Det kan vi lige så godt afsløre. Ja. Men, der er lige nogle... Nej, men hvis man skal sige noget... Og det skal man jo. Så er der nogen... Altså, tror jeg, vi alle sammen er enige om, at hvis man går ud og spiser sådan her sted, så vil man jo rigtig gerne... Man craver lidt et eller andet sødt til ligesom at afslutte middagen. Det må bare ikke være for tungt, fordi her sad vi sad og drak nogle drinks og hyggede os lidt. Og det må absolut ikke blive for tungt. Og der var chokoladeruller, som var sindssygt lækre, men det var sådan noget, var det butterdej eller noget i den stil? Eller et eller andet. De var i hvert fald sådan på tyrestik med sådan noget chokoladeganache indeni. Lækker chokolade. Mørk chokolade, men der var meget... Altså rullen var stor. Som man siger. Der var meget dessert. Lille portion, men der var meget mætende. Det var også Det var sindssygt lækre. Det var rigtigt. Lær den eventuelt med en is af en eller anden slags. Det var god. Det er noget kompression og yuzu. Og jeg vil sige, altså det kommer meget an på, hvad man er til i forhold til, om det er meget sødt. Og jeg synes, den var helt fantastisk. Spiste også den min. Jeg spiste lige de andres også. Det er meget an på, om du meget er til det her lidt søde, det er jeg. Men jeg kan også godt lide at kombinere med noget lidt frisk og syrligt. Så. Og nu kommer det vigtige, fordi at det her, det er jo det gamle kød og ko lokale, som de har overtaget. At det er faktisk et af toiletterne, sådan et gammelt kølerum. Ja. Det er lidt creepy, men det er også lidt sjovt. Der er bagved et lille festlokale, hemmelig lokale, hvor der kan sidde 8 mennesker. I sådan noget, der lige så godt kunne være et eller andet underligt sted i Chinatown eller sådan noget i New York, eller sådan noget, hvor du går igennem køkkenet, og så sidder du så om bagved med de her sådan hvide kakler, og aner ikke, du er på Vandendamsvej eller med på Frederiksberg. Altså, det er helt perfekt til, hvis man er ude og til noget julefrokost, eller gerne vil sidde i fred og snakke. Man skal bare blive ombord 100. Ja. Bord 100. Så er man sikret en god aften. Og så har man også en baggård der, hvis man lige kan gå ud og trække noget frisk luft, eller hvad man skal, under en middag. Så, altså, jeg tror alt i alt nogle fede lokaler, noget fantastisk mad. Ja. Virkelig godt til en god aften i byen, hvor man skal drikke nogle gode vin og gode drinks og få noget rigtig lækker mad. Ja, og så ind i den her periode, hvor vi alle sammen går til julefrokost. Det her, det er sådan lidt, det er lidt mere lidt. Jeg har det ikke som om, jeg har spist 13 retter eller hvad. Vi er med det, men vi har ikke sådan prop med det. Vi er mere nærmest sådan lidt tipsy. Altså, der er god vin i deres risling var mose, som ikke var for sød. Der var nogle rigtig lækre drinks også. Altså, de laver blandt andet en, der hedder den grønne, med gin og chili og agurk. Gin. Og så har de en drink, der hedder Kaufibi. Det er jo vildt, det er for fedt. Og hvad er der i Kaufibi? Det næste, det bliver hashtag me too. Altså, det er skide godt. Så, hvad er der i Kaufibi? Jeg ved ikke. Der er i hvert fald kaffe. Fløde og kaffe. Ja. Alt er godt. Og så et eller andet. Hanso på Vandendamsvej. Det er godt. Ja, eller.